Velkommen tilbage til kanalen igen for et år siden. Vi optager. Lav video. Vi optager en vlog for vores Hollandstur. Og vi er i Holland lige nu og spiller fodbold. Og det er krævet. Hvis vi skal fortælle lidt om vores tur. Ja. 10 timers kørsel i bus. Nords skid. Og vi har lige gået optog indmarsch i Holland. Nu kommer der en masse små sataner. Vi har lige gået indmarsch, okay? Ja. Og vi skreg, og det er derfor, hvis vi lød lidt hæs, så vores stemme. Ja. Christian lavede damer. Nej, det gør vi ikke. Jeg havde fans, okay? Godt. Der kommer en pige og spørger, du har hvid chokolade? Jeg siger, ja tak, så kommer med hvid chokolade, så skal jeg tage billeder. Så vil vi ikke forklare mere ud, Christian. Nej. Det her var bare lige starten på vloggen. Vi er rimelig fucking vensker overalt. Ja. Så ses for nu. Ja. Velkommen tilbage. Det er dag 2. Dag 2 i Holland. Og vi vil fortælle lidt om, hvordan dagen er gået. Ja. Vi har tabt alle vores 3 kampe, fordi vi er fucking dårlige til fodbold. Vandt det ene og spillede 2 uafgjort. Men var alligevel ikke god nok til at komme videre til finalrunderne, så vi skal også spille om de der dårlige pladser. Så har vi mødt nogle flere fans her. Vi var på McDonald's for ikke så lang tid siden. Ja. Der var en masse ungarske piger, der siger, I lugter af lort, så siger vi, det gør I også. Vi mødte også nogle danske venner. Er I rigtig nogen? Jo, det er rigtigt. Vi mødte nogle danskere. Ja. Fra Allerød. Vi ved, I er derude, gutter. Ja. I må undskylde, vi ikke har filmet andre steder end det her. Ja. Men vi tænker sgu ikke rigtig over det. Nej, vi spiller fodbold. Vi spiller sgu bare fodbold. The buff, man. Buff. Buff John. Det er Emil. Og dreng. Jeg er så gået rundt og filme, vi vil vise jer, hvor vi bor. Okay, nu går vi lige ud og vise, hvor vi er henne. Vi går over til de andre gutter. Det er noget fedt der gang. Vi sov ikke sammen med de andre. Vi boede op med sådan nogle homoer, der ikke kunne finde noget at tisse til, da vi skulle sove. Så nu er vi flyttet herop. Sig hej til vloggen. Ja. Jeg må ikke være med på vloggen, det er også rigtig hej. Herinde er soverummet. Yes. Gutter, sig hej til vloggen. Herude har vi det toilet, jeg lige har bombarderet. Der er ikke mere toiletpapir. Hvad sker der? Vi er tilbage. Vi sidder lige nu til Champions League-finalen, så hvis der er rimelig meget støj i baggrunden, så nok derfor. U15, ikke? U17, vi får lov til at blive. Der er gode nyheder. Er ikke rigtig nogen? Jo, der er lige kommet gode nyheder. Der er et hold, som har snydt, som vi spillede mod i dag. Så den kamp har vi automatisk vundet, og er direkte videre til finalerne. Det gør så, at I ligger på førstepladsen, og det er bare luksus. Ja. Så det er lige status for Statusopdatering. Ja. Fuck, det er sygt det her, mand. Hold nu kæft. Hvor er det bindegalt, mand. Må du til bloggen, eller hvad? Ja, det gør jeg. Hey gutter. Hey gutter. Så er vi tilbage med en statusopdatering. Ja, vi går ud i gaderne i Holland og bliver tilbudt kokain og tæsk og shoe. Helt op at flyve. Altså. Men I kan fortælle noget om dagen. Jamen, altså hollænderne, de er ret syge hovedet. Ikke kom til Holland. Dagens tip, aldrig tage til Holland, de fucking syge hoved. Ja. Det har været en god dag, trods alt. Ja. Godnat. Godnat. Niller, dag til dig. Jeg kommer. Ja. Skal lige filme? Super fedt her. Det er super fedt. Nej. Skal lige filme Kræde. Og Krædes damer. Jamen, har det været en god tur, Kasper? Ja, vi spiller fodbold, og vi ligger og boller. Nej, vi har hygget. Og så har vi lavet nogle damer, så var på McD, så har vi spillet fodbold. Og hvis vi ser over til venstre her, så er hende med brun hår, det er hende, der har et crush på Christian. Ja. Christian. Så. Christian, han kan ikke lide hende, fordi han har selvfølgelig Anna. Godt så, Dami. Og godt Dami, vel? Godt så, Dami. Godt så, Dami! Hey! Ja! Snak om Dami! Se nu Kræde, han er jo så hurtig, mand! Jo, han er rigtig sød fyr.
Og nu skal jeg til at stå på mål. Og han kan spille alle pladser, skulle jeg også til at sige. Ja, jeg kan spille alle pladser, så nu skal jeg stå på mål. Fuck. Sådan! Velkommen tilbage til Noras kanal. Vi sidder lige her midt i... klokken er 13 et eller andet. Nora er blevet sat ind på mål, fordi han er blevet skadet. Og har lige taget en perfekte redning. Vi skal se, om han går derinde. Nora, vi filmer til din vlog. Hvad er det? Vi skal lige... lille statusopdatering på matchene i dag. Vi tabte alle kampene. Ude på første kamp i straffe. Og spiller lige nu om en 8. 9. ud af 16. Han går der fucking swag. Godt, Nora! Sådan, Nora! Hvad er der med ham? Man skulle tro, nærmest taler mere end dig, men nu hvor jeg har været i hånden. Du bliver rød. Er du der? Ja, jeg er der. Hvad så, Mads? Hvordan går det med din kamp? Jeg synes det er rigtigt, du kommer hen og spiller fodbold. Nej, de gider ikke have mig med. Det er ikke så godt. Nå, det var ikke så godt. Det er dig, Toast! Nej, det var det ikke. Så godt. Manike, der er halvleg. Så du mit syge drop, Andy? Nej. Drop? Ja, for helvede. Hvilket? Jeg synes ham der for allerede, han så rimelig fri ud, så jeg synes, at jeg skulle spille ham. Til sidst? Ja. Ej, hvad fanden, det var det. Nej, vi tabte med et mål. Jamen, det var da Norden spillede lige ud til en til sidst. Det er fint nok, Nora. Han synes, at han var fri, og så... Ja. Scorede de? Ja, selvfølgelig. Jeg var også fri. Hvorfor fik jeg den så ikke? De er derude, ikke? Nora, ikke? Han er nogle gange en bøv, men han er en fantastisk dreng. Han må sove i hans seng i nat. Ja. Det var virkelig, virkelig dejligt. Så Nora, så er der straffe. Så straffe. Gå så Løller! Det kan jeg se. Sådan Løller! Han brænder, han gør. Sådan er det, når man er fan med mange mennesker. Straf det nu! Kom så ned! Det var den. Sådan, kom! Nej. Det er det sådan! Kom så, Tofte. Tofte er den fjerde! Ja! Stiller han fælder, der er sådan en vundet, du. Skal du have tre netter? Dreng! Lad ham koncentrere sig. Ja, pas det på, vi skal lige finde. Kom så, Niller! Hvis jeg drenge, hvis jeg scorer nu, så flipper vi ud. Hvis jeg scorer, så flipper vi ud. Jeg gør klar. Hvem tror han er? Godt så, Donny! Ja! Sådan, Niller!